Jeg er i gang med Agnete Cardigan fra Petit Knit, og jeg er nu nået dertil, hvor at jeg har strikket ribben på kroppen her, og de her masker, de skal hvile, imens jeg samler op langs ribben til at få strikket den her dobbeltstrikkede knapstolpe færdig. Den sidste pind, jeg har strikket, den er fra retsiden af, så mit garn det sidder altså klar her i samme side, som jeg har mine knaphuller. Nu skal de her masker hvile, imens vi samler op her, og det lader jeg dem sådan set bare gøre på den rundpind, jeg har strikket på. Så jeg har fundet en anden rundpind frem, som er et halvt nummer mindre end denne her, til at samle masker op her langs kanten. Og nu vil jeg jo ønske, at det her det var strikket på pind 5, men jeg skal virkelig gøre mit bedste for at vise, hvordan jeg har tænkt mig at gøre det her, selvom det er lidt småt. Først så får jeg lige til at stille skarpt. Sådan der. Hvis vi så kigger her i min rib, så er min kantmaske jo en vrangmaske, og den næste maske, der sidder, det er retmasker, og det er altså de retmasker, jeg vil orientere mig efter. Vi skal samle en maske op per maske, så hver gang, at jeg kan se en retmaske, I kan se, der sidder en her, selvom det er meget småt, så går jeg ind lige ved siden af den retmaske der, og samler en maske op. Og så har jeg en retmaske mere, der ligger her. Så går jeg ind ved siden af den, og samler en maske op. Så hvis vi starter helt herop ved min pind, så kan I se, der er masken på pinden. Den skal jeg ikke samle op ved endnu, men masken lige under, den ligger her. Så går jeg ind lige ved siden af den, og tager garnet med igennem. Nu sidder min anden strikkepind lidt i vejen. Sådan der. Så nu har jeg samlet op ud for den retmaske, der er lige over min tommelfinger her. Så den næste, den sidder her. Så går jeg ind lige ved siden af den. Sådan der. Og samler en maske mere op. Og sådan gør jeg altså maske for maske. Orienterer mig efter retmaskerne, da det er dem, der er nemmest at se. Og samler op lige ved siden af en retmaske. Hele vejen op, indtil jeg når herop til, hvor min rib slutter, og min dobbeltstrik starter her. Så fik jeg samlet masker op hele vejen langs min ribkant her, op til hvor at min dobbeltstrik sidder til hvile. Og det jeg så skal nu, det er, at jeg skal have fat i den anden ende af den her rundpind, og have sat den ind i maskerne fra min dobbeltstrik, sådan så at den sidder sådan her. Så nu vil jeg lige gå i gang med at løsne det her, og få sat de her masker på pind. Sådan der. Nu sidder maskerne, jeg har samlet op her i min rib på min højre pind, og min knapstolpe, som er 14 masker, sidder på min venstre pind. Så jeg starter lige med at reducere den her knapstolpe til 13 masker ved at strikke de 2 masker, der ligger forrest her, ret sammen. Sådan der. Så strikker jeg dobbeltstrik over resten af maskerne, tager en maske løsdag, strikker en ret. Sådan der. Nu er der 13 masker, der hører til min knapstolpe, og så har vi alle de her masker her, der sidder samlet op langs vores rib. Og nu skal vi altså have inkorporeret de her masker en for en, sådan så at vores knapstolpe kommer til at sidde fast langs den her kant. Jeg starter med at vende rundt til vrangsiden, og her der strikker jeg dobbeltstrik over de første 13 masker. Første ryger løst af. Ret. Den 12. maske bliver strikket ret. Og den 13., altså den sidste af de her masker, der hører til knapstolpen, bliver taget løst af med garnet foran arbejdet. Sådan der. Så vender jeg rundt til retsiden. Nu skal jeg lige have viklet alt det her ud. Og når vi er på retsiden, så tager vi en maske af dem, vi har herover, som vi har samlet op, og sætter hen på den venstre pind. Så jeg tager altså en maske her fra den højre, flytter hen på den venstre, og så starter jeg med at strikke den maske, jeg lige har flyttet hen, ret sammen med den første maske her i min knapstolpe. Så jeg går ind i begge masker, og strikker dem ret sammen, hvis jeg kan få garnet med igennem her. Sådan der. Og strikker dobbeltstrik over resten. Og det er altså de 2 pinde, jeg gentager hele vejen ned her, indtil at alle masker er strikket med ind
i den her knapstolpe. Så på vrangsiden, der strikker jeg altså dobbeltstrik over 13 masker. Og det var den 13. her, som bliver taget løst af. Og på retsiden starter jeg med at flytte en maske fra min højre pind til min venstre pind. Strik 2 masker ret sammen og strik dobbeltstrik over de resterende 12. Det vi skal huske i den her side, det er selvfølgelig, at vi får lavet et knaphul i samme afstand, som vi har mellem de andre knaphuller, så jeg skal lige et stykke længere ned, hvor jeg så vil lave et knaphul, og så inkorporerer vi altså bare alle maskerne, indtil vi når ned til bunden af vores rib her. Så nåede jeg til vejs ende med knapstolpen her i min højre side af cardiganen. Jeg har altså inkorporeret alle de opsamlede masker i min knapstolpe. Så mit arbejde, det ser nu sådan her ud. Jeg har maskerne siddende på den rundpind, jeg har strikket ribben på, og jeg har nogle masker siddende på denne her pind, som jeg har strikket knapstolpen på. Nu skal jeg hen til den anden side, og det gør jeg med rundpinden her, min rib sidder på. Først så strikker jeg de 13 masker her i dobbeltstrik hen på den pind, og så strikker jeg rib hele vejen hen til den venstre side af den her cardigan, hvor jeg også skal lave en knapstolpe. Hvis du har brug for at se denne her knapstolpe på video, så er der også en video på det.